Det er honning, det gør kasserne. Så åbner vi så den der, og åbner den der, og så skal du bare lige have lov til at stå der og hygge sig lidt. Et eller andet den her, jeg kan sgu da ikke huske den. Skal vi begynde at undersøge det? Jeg kunne også bare bruge den store tapspand jeg har, men den tror jeg ikke kan gå ind under hængen på den der over, så det er også lidt opsøgt. $230 for en tapspand i den størrelse. I plastik. Du kan også få en tapspand på 5-25 kilo for 1.575 kroner, men den er så også lavet i rustfri stål. Og så Danmark afgift. Spand 20 kroner, tap 20 kroner, samlebånd 30 kroner, så Danmark afgiften. Det er jo derfor, jeg ikke tjener nogen penge. På en Sunday, der virkelig har gjort sig umage. Den er lavet på ægte fløde, ikke det der falske fløde, det kan I godt fatte, ikke? W Sunset reklame. Ja, så når jeg ser de her reklamer her, ikke også, så er sådan en links i chat. Og hvis I virkelig elsker mig, hvilket jeg ved, I ikke gør, så klikker I på linket. Fordi når jeg klikker på linket, så dem, der giver mig pengene for at reklamere for det her, de kan se, wow, folk de er alle vilde med det her, det skal de sikkert have mere af, og så betyder det, at de sikkert vil betale mig igen en anden gang. Hashtag shoutout. Klik på linket. Betal en revisor 1.500 kroner, ikke moms for at gå ind og nulindberette med en sukkerafgift. Det var rigeligt dengang, jeg skulle give 6.000 kroner for at få en advokat til at skrive til en eller anden gammel idiot, at han skulle fucking lade være med at bruge mit firma. Det betyder, at jeg kan estimere, hvor mange bolsjer jeg forventer at sælge, og så kun afgifte de bolsjer, og så lade være med at afgifte de resterende bolsjer. Men eftersom jeg har produceret den mængde bolsjer, som jeg forventer at sælge, så ja, så det er jo et fedt, kan man sige. Igen. Mellemland der. Tjek. Kunne det ikke bedre betale sig at sælge moonshine honning? Altså du kan jo lave mjød af honning. Mjød er jo til gengæld ikke